I det her foredrag vil jeg gerne tale om musklernes pålidelighed. Og når jeg vil det, så er det fordi forskning, som blandt vi har lavet de sidste 10-15 år, har flyttet vores opfattelse af, hvad muskeltræthed er for noget, fra en opfattelse, hvor vi har tænkt, det er noget med, at musklerne mangler styrke, til en opfattelse af, at det er musklerne, der bliver upålidelige i deres kommunikation med hjernen. Og baggrunden for det her er, at ligger i den måde, hjernen styrer vores muskler på, og den måde, musklerne virker på. Det er nemlig sådan, at når musklerne skal aktiveres, så foregår det ved, at hjernen sender nogle elektriske impulser via nervebanerne ud til de enkelte muskelceller. Og derude, der aflæser muskelcellerne signalets størrelse, og så starter det en kontraktion op. Men den kontraktion er fantastisk langsom. Og grunden til, at den er langsom, det er, at kontraktionen foregår ved, at der inde i muskelcellerne ligger nogle lange tråde med sådan nogle kroge på, og de kroge, de kravler hen langs hinanden, og så bliver musklen kortere. Altså hvis I tænker, at mine underarme er musklen, og albuerne er muskelænderne, og så kommer der et signal ned fra hjernen, så begynder de at kravle. Men den kravleproces, den tager tid. Og den tager så lang tid, at hvis hjernen venter med at aktivere musklerne, til vi har brug for bevægelsen, så er det for sent. Altså hvis der kommer en bold flyvende mod os, og vi venter til bolden er der med at starte musklerne op, så får vi den på næsen. Vi er nødt til at aktivere musklerne længe før, og det betyder, at hjernen bruger en slags gæt- og håb-strategi, når den aktiverer musklerne. Og sådan er det altid. Og for at den her gæt- og håb-strategi fungerer, så er der to ting, der skal være opfyldt. Det ene er, at verden skal være forudsigelig. Og der har vi det problem, I kender det godt, I står op om morgenen, og så står der en flaske mælk der på bordet, og I tænker, den er helt fuld, hjernen gætter, der skal løftes et kilo, og så gør I sådan her, hop, det var fordi, det var faktisk tom. Og det er et eksempel på, at hjernens gæt- og håb-strategi tager fejl, fordi verden ikke var forudsigelig. Og muligheden for at korrigere, når vi laver fejl, er ganske lille, fordi det tager lang tid at ændre en kontraktion. Den anden ting, der skal være opfyldt for det her at fungere, det er, at musklerne skal være pålidelige. De skal gøre det samme hver gang, de bliver bedt om det. Men her kan vi se, når vi går ind og måler på effekten på musklerne af de signaler, hjernen sender med vores maskinerier, så kan vi se, at når muskler bliver trætte, når de arbejder hårdt, og også i forbindelse med forskellige sygdomme, så falder effektiviteten af deres mulighed eller deres evne til at aflæse signalerne. Hvis det sker, så har hjernen kun den mulighed at øge intensiteten i de signaler, den sender ud. Men når hjernen skal øge intensiteten i de signaler, den sender ud, så får den det problem, at det er lidt uvant for den, så bliver vores bevægelse lidt ukoordineret. Det andet problem, vi får, det er, at hjernen føler sig træt. Og det betyder altså, at muskeltræthed stort set er noget, der foregår i hjernen, fordi hjernen blev skuffet over, at den ikke fik det, den bad om. For os, der laver muskelforskning, der betyder det selvfølgelig, at hvis vi gerne vil forske i årsager til, at muskler taber funktion, når vi er syge for eksempel, og mulighederne for at afhjælpe det, så må vi sigte ned i kommunikationen mellem hjerne og muskler mere, end vi skal sigte ned på målinger af musklernes egentlige styrke. For jer, umiddelbart, kan I jo gå tilbage nu og tænke, der er altså videnskabeligt bevis for, at den enorme træthed, I kan føle dagen efter et meget hårdt arbejde, hvor I er helt udmattet og synes, at jeres muskler er fuldstændig trætte, den ligger i kommunikationen, og derfor har I mulighed for, ved at skyde hårdere på musklerne, at kompensere for det. Det er jo bare et spørgsmål om I gider at tage jer sammen. Tak for jeres opmærksomhed.